kan ikke skrue højere op, faktisk. Nå. Det er på grund af tangent delta. Det kan man. Nej. Så. Skægt. Jeg har aldrig set nogen lys opføre sig sådan før. Overslag. Den trækker i hvert fald en gnist fra sølvpapiret. Ja. Prøv at se klisen. Den. Det her er da meget fint, det der. Så må den komme op fra. Noget af det gør. Det tror jeg har udfældet på den. Man skal ikke skrue højere op, vel? Eller længere ned. Bare lidt højere op. Så ser det jo puff med det samme. Men det skal der også. Ej, det her er meget sjovt. Jeg kan godt lide sølvpapir ligger op. Det synes jeg er sjovt.